også. Ja. Det kan jeg godt lide. Altså, også da jeg ved ikke om du var her sidste år, da Bjørn kom ind og Emil så kom der et stykke tid efter det. Altså den måde, som de sad sammen og egentlig værdsat hinandens selskab og den konkurrence, som de har haft derude. Der var no bad feelings. Altså, Emil var selvfølgelig træt af, at han ikke kunne køre den hjem af 100, men altså respekt for ham, at han sagde, det er sgu i orden. Du vandt, du er dygtig. Ja, og Paul var hårdt såret. Ja. Det er sådan helt andet, men han var ikke med i oplevelsen. På en uge på med 200 km. Ingen nedtrapning. Det går godt. Nu er jeg selvfølgelig blive ramt af sygdom. Jeg tror løbet bliver sådan, at Emil kan tage på den. Hvis han kan holde tilbage, så gør han sammen med mig. Hvis han ikke gør, så tror jeg, at Bjørn og jeg kommer til at løbe delt sammen de første 50. Det kunne være lækkert. Der er en masse, der gerne vil løbe under 16 timer og 15 timer i år. Ja. Og hvad vil du? Under 13? Ja, det er sjovt. Men jeg skal ikke ligge på langs næste dag. Var det sidste år, du fik dårlige... Nej, jeg gennemførte morges i 23. Okay, altså var det sidste år, du udgik? Ja. Men så jeg har fået hofteproblemer i 23 op til morges. Okay. Hvor jeg havde styrt. Så i 23, der gik jeg de sidste 23 km. Men du føler dig helt klar? Ja, aldrig været så god form. Aldrig haft så... Altså, en krop, der er i balance. Fandme fedt. Men næste år blev det endnu bedre. Altså... Ja. Jeg har først kunne træne igennem siden juli, slut juni. Jeg skal stadig selv sige mig op i hovedet, det der tempo, det bliver nemt. Ja. Ja, men det er du også nødt til. Men til. jeg har en masse tal, jeg kan kigge på. Det ser fint ud, det er sådan 34, det er nemt. Ja. Men jeg har ikke løbet det. Jeg kører hjem. Ja. Vi ses fredag på Mors. Ja. Hej Jan, det er godt du. Hej. Ja. Mors 100 miles, det er en voldsom størrelse. Altså sådan rent metermæssigt, så er det jo 160,9 kilometer, som man skal løbe inden for 26 timer. Men Mors 100 mile, det er meget, meget mere end et løb. Det er jo en ø, der i den grad står på den anden ende for at give de deltagere, som er med, en rigtig god oplevelse. Kan du sige noget om trioen i front? Ja, trioen i front. Jeg har forventninger om, at de giver hinanden et fremragende pace og en god konkurrence. Og jeg håber, de er ordentlige, og det forventer jeg også, de er over for hinanden. Og så måske hyggestanger de første 80 kilometer, og så tror jeg, når det er, at benene og kroppen er blevet varmet op, og de begynder at blive slidte, som de selvfølgelig også gør, så håber jeg, at vi får en fremragende konkurrence med, at der er en af dem, der lægger sig i front, så er der en, der måske overtager, og så er der måske en tredje, der overtager, sådan at de alle sammen bliver presset til deres maksimum. Så det håber jeg, at vi får en fremragende konkurrence i front. Og din favorit? Den bedste mand må vinde. Velkommen til Mors 100 mile. Vi har taget en mikrofon og en højttaler i gang den her gang. Fordi ellers så tror jeg, det drukner på den, der står nede bagerst. Kan I høre, hvad med? Super. Var det Sten, der sagde noget? Vi er klar, og jeg ved, at I alle sammen er klar til at yde det, der skal til for at komme igennem de 160,9 km på de 26 timer.
Der er 3, der sådan har sagt, at de vil prøve at slå rekord. Altså under 13 timer og 19 minutter. Det er jo spændende. I forhold til sol og vind og vejr, som jeg sagde nede på Kirketorvet, vi kan ikke gøre så meget ved det, men det ser ud til, at det bliver sådan noget her. Med lidt sol og lidt vind, og måske en enkelt by, men 18-19 grader, det er vel okay. Ikke så meget vand. Er du klar? Ja, selvfølgelig. Hvis det går godt, så er det umiddelbart. Det tager jeg. Når man er i gang, så er jeg ikke så generet. Ja. Jeg tager den i starten, og så en runde, og så... Sådan er det, man kører sukkervand. Ja. Godmorgen, drenge. Godmorgen. Vi får en fest ud, hva'? Jeg tænker bare, at vi kommer til at have nogle skab på hovedet. Sådan. Men nummer 47 gemmer sig en mand, der går under dæknavnet For Helvede Poul. Og så kan han møde en halv time på 20 minutter, mine damer og herrer, Poul Lundgren. Ja. Vi er nået til nummer 58. Tag godt imod Peter Jakobsen. Og hvis Jørgen han er færdig med at tale med Jan, så kommer han herop. Nu han hedder Jørgen Kusk. Vi skal ikke blive nervøs for, at han ikke spiser så meget på vej rundt. Han har en plan. 160, mine damer og herrer, så godt imod Emil Ingersø. Velkommen til gamle kendinge og til nye. Og der er det sådan, at alle nye, de kommer ind i en familie, som I nok kan mærke. Så skal vi ikke lige give alle de nye løbere en ordentlig hånd, og velkommen til familien. Godt løbet. Alt godt? Humør? 40 meter is i nummer. Modtaget. Er det sjovt?
Er det godt? Nej. Okay. Benene er gode. Der er 100 igen. Den er for tyndet lidt op, den her. Skal igen. Coca-Cola. Nu. Ja, nu. Vi får en cola. Ja, det har jeg. Der er en der. Sorry. Skal du have solcreme? Nej, så. Det skal måske være. Hej vi. Så godt ud. Du er godt klar, at du lægger nummer 1? Ja, selvfølgelig. Ja. Skal vi ikke bare stoppe nu? Tillykke med de 100. Ja, åbner du det her. Det er meget godt. Var det hurtigt ind i Viborg? Hold da kæft. Har du talt, Vincent? Ja. Louise, vil løbe lidt med dig? Nej. Ja, kom med den. Nej. 110 lige om lidt. John Dillermand, vis dem hvad du kan, John Dillermand. Nu kommer de første solløber, du elsker, er din mor lige krasset. Giv noget larm, ring til John, du vil have kommer. Jeg ring til John Dillermand. John Dillermand. John Dillermand. Hvordan står det til? Godt. Jeg hopper på med næste depot. Hvad har du brug for der? Ja, modtaget. Og du er stærk, Louise? Godt. Der er den bare lige her, så skal over alt der. Så Louise, hun er klar. Venter vi lige med Vestre det der til næste gang? Ja, det gør vi. Tilvind og skal have med ud med en koffein. Ja, modtaget. Så tager vi Vestre ting med. Velbekomme, Tak, Poul. Sådan. Det er godt. Super godt. Kom så.
Gratulation for jer! Ja, det gør 4 gange det der. Jeg synes, jeg også skulle til at kigge på. Jeg kan godt lige kigge. Jeg håber, der Stine Rik sagde mål lige nu. Jeg ved det ikke. Okay, sjovt. Til sidst. Det er sjovt. Og løbe Mors, det er fantastisk. I er fantastisk på Mors. Hvad med den fight, der var derude? Hvordan med det? Jeg elsker Paul enormt højt, men jeg føler mig også enormt presset af ham, når han prøver. Så jeg vil rigtig gerne vinde i år. Jeg skal til VM lige om lidt, og jeg synes lige, det vil være perfekt at have det med i selvtillidsdagen, at det var ned over os. Så jeg var rigtig presset, men det var en god fight, og der er jo grund til, at vi gør det. Det er jo fordi, vi gerne vil mærke jo. Det kommer man ikke med til. Hvad ser du så til den opbakning, der har været på Mors 100 i år? Den er fantastisk. Jeg troede, du
Det kan du ikke finde mig lige, hvad der er så. Så kvæser han på, og så kommer jeg igen. Så kvæser han på igen. Han er en god kammerat, en god ven. Er du årsagen til, at Emil han kan stå rekord i dag? Ja. men det er også det er han fortjeneste, at jeg løber så hurtigt. Godt. Er der race igen til næste år, tænker du? Nej, jeg ved det ikke. Jo, jeg har lidt en drøm om at prøve at se, om man kan lave 3 på stribe på gågaden. Nu må vi se. Det er jo ret hårdt så hver gang at prøve. Der er ikke andre. Altså, der er jo Attila Roos, der fra Ungarn, der har 2 priser. Og så er der Bjørn, der har 2. Og du har 2 nu her. Og jeg mangler 2. Og du mangler 2. Fedt. Der er priser nok, så... Sådan der, 2. Sådan der. Her kommer vi ud. Kan vi ikke lige give de her 3 kompetenter en ordentlig hånd for en fremragende indsats? Kære Frank og første flot, der vil løbe omkring 4 ring. Første kilometer rundt i Cologne. Imponerende. Vi får holde den hele vejen lidt. Tillykke til alle 3. Bjørn, hvad siger du til det her fejl i år? Hvad siger du til fejlen i år? Nej, altså, det gikk ut i en helvete svart. Så jeg tenkte jo først at Tredje pladsen, Bjørn Thore Krone Terranger. 13 timer, 25 minutter og 35 sekunder. Sidste års vinder. Nu er der givet den for lidt gas derude. På en super flot anden plads. Poul Lundgren Rasmussen. 13 timer, 7 minutter og 21 sekunder. Og som rosin i pølseenden, Emil Ingerslev, ny dansk rekord, 12 timer, 54 minutter og 16 sekunder. Har du tænkt dig bare at tisse i bukserne, eller stopper du at tisse? Stopper og tisser, og så løber lidt hurtigere. Nå, okay. Nej, men for når man tager en busk, ski og senere hen. Og videre. Det er meget godt, det er det her, der er vores forbered. Tisser du i bukserne? Kommer aldrig til at tisse i bukserne. Nej, okay. Som Gramstorff siger, man kan altid løbe og tisse.